Hej, jeg hedder Maja Krog, og jeg er yogalærer, og jeg laver retreats. Og det allerbedste råd, jeg har til dig i forhold til at vælge dit kommende retreat, det er at lige mærke efter, om energien er rigtig. Og du kan finde mig på YouTube og se nogle af mine gratis yogavideoer, hvis du godt kunne tænke dig at høre lidt om og mærke på egen krop, hvordan jeg underviser. Men i virkeligheden, så ved du allerede godt nu, om du skal med på mit retreat. Bare på den måde, jeg snakker på, den måde, jeg bevæger mig på. Hvis du tænker, det er et match, så kom med. Hvad med at tænke så meget over det? Prøv det af. Det vigtigste for mig, det er, at du kan mærke, at det er vigtigt og rigtigt for dig, at kemien er rigtig. Og når det så er sagt, så lad mig alligevel forklare lidt mere om, hvem jeg er og hvad min tilgang til retreats er. Jeg hedder som sagt Maja, og jeg laver retreats på en måde, så du får tid og plads til at mærke efter i din krop. Der er ikke et stramt program, der er ikke sådan stramme madtidspunkter, der er tværtimod plads og tid til, at gruppen den kan udvikle sig. Jeg tror meget på, at vi skaber retreatet sammen, de mennesker, der er der. Vi lærer både af den lærer, vi kommer til, men vi lærer bestemt også af hinanden. Så jeg kan godt lide, at vi deler rigtig meget på de rejser, jeg har. Og jeg kan godt lide, at vi får den her fornemmelse af, at det ikke bare er en situation, hvor jeg holder rum for dig, men hvor du også holder rum for de andre, og hvor du holder rum for mig, at jeg kan lære noget af dig med det, du kommer med. Så vi mødes som mennesker med det, vi har. Og så holder jeg selvfølgelig rammerne i forhold til udviklingen. Jeg er uddannet coach, så der kommer næsten altid tårer på sådan et retreat. Og det er nogle gange glædestårer, og nogle gange er det frustrationstårer. Men jeg kan sagtens holde det rum. Det rum, hvor vi udvikler os. Det rum, hvor vi slipper. Og kan komme videre. Jeg arbejder desuden rigtig meget med essentielle olier. Og det er fordi, at jeg elsker at komme til stede i kroppen igennem vores sanser. Og med de her olier, som er med på mine rejser, der vil du opleve, at duftsansen virkelig får sådan en kæmpe åbning. Og hvor det hjælper dig til at komme ned i kroppen. Vi er rigtig meget oppe i vores hoveder som moderne mennesker, og derfor så handler mine rejser også altid om at komme ned i kroppen. Finde ro, trække vejret, komme til stede i nuet. Og finde det her nærvær, som vi alle sammen bare sådan hungrer efter i den her hurtigt flyvende verden, vi bor i. Den yogaform, jeg underviser i, den hedder den sansebaserede yoga. Og jeg uddanner også andre yogalærere i denne her form. Og det er netop en uddannelse, en yogaform, hvor du får åbnet sanserne. Og igennem sanserne, igennem kroppen, vil du komme ind til det her nærvær. Så ja, jeg håber rigtig meget, du vil med. Og så vil jeg bare sige tak for nu, og jeg håber at se dig. Namaste.